Ny dansk forskning bryder afgørende med hidtidige teorier om menneskets udvikling. Det viser sig nemlig, at vores forfædre tog flinteøkserne på nakken og udvandrede fra Afrika 20.000 år tidligere end hidtil antaget. Opdagelsen har for eksempel stor betydning for udviklingen af medicin til mennesker i forskellige egne af jorden, og det hele begyndte som end med en lille bitte lok. Det er ud fra en enkelt tot gammelt hår. Der ligger simpelthen personens historie gennem de sidste 70.000 år. Hårlokken tilhører en gammel indfødt australier, en aboriginer. Og Eske Villerslev og hans forskerhold har genskabt de oprindelige aboriginers arvemasse. Og fundet af aboriginerne er genetisk meget mere forskellige fra os, end man ellers har troet. Aboriginerne er efterkommerne af en meget tidlig udvandring ud i verden, som foregår for 70.000 år siden. For at forstå, hvorfor det er en epokegørende opdagelse, så lad os gå tilbage i menneskehedens historie. I Afrika udvikler en abeart sig til os, Homo sapiens. Det moderne menneske opstår i Afrika for omkring 200.000 år siden. Normalt har man troet, at Homo sapiens først for 50.000 år siden begyndte at vandre ud i resten af verden. Men generne viser, at for omkring 70.000 år siden drog et tidligt hold afsted østover og nåede helt til Australien. Det er de første mennesker, som vandrer ud i en fuldstændig ukendt verden, mens vores forfædre, europæernes forfædre, asiaternes forfædre, sidder og bider negle et eller andet sted i Afrika. Og bortset fra det fascinerende. Det omskriver fundamentalt vores forståelse af udvandringshistorien af vores egen art, det moderne menneske. Så kan det, at mennesker er genetisk meget mere forskellige, end man troede, få praktisk betydning for vores forståelse af sygdomme. Laver du forsøg på en ny pille, noget medicin, og tester det på 5.000 nordeuropæere, og så bagefter stikker den i munden på nogle af de australske aboriginer, så kan det faktisk være, at de reagerer helt anderledes. Og den her forskning offentliggøres i morgen i det prestigefyldte tidsskrift Science, og så kan lige nå